at jeg lige nu ikke kan få det til at fungere. Men hvis jeg nu bare prøvede lidt mere, vil jeg måske sige, ej, det var bare det her, der skulle til for, at jeg kunne få det til at fungere. Det handler om ikke at give op. Hvis du vil nå dertil, og sangen er i top, så bliv ved, så ved jeg, at det virker. Ikke bliv ved med at lyde som en dør, der knirker. Jeg prøver. Yeah.